Ja, Christian, så står vi her på Kolding Stadion efter en velfortjent 2-1-sejr. Første sejr i sæsonen. Hvordan har du det lige nu? Jamen, jeg er glad, men ikke glad personligt. Jeg er glad på spillernes vegne, fordi det er dem, der skal have rosen. Det er dem, der fortjener al den ros, der kan være. De har haft nogle hårde uger, meget hårde uger, har ikke fået som fortjent. Og det er jeg rigtig glad for, at de får i dag. De leverer en pragtkamp. Vi er heldige i dag. Det skal vi også være. Vi har været uheldige stort set hele sæsonen. Vi laver nogle fantastiske mål og har chancer til 3-1, 4-1. Men det var en kamp med mange chancer, og vi var en lille smule dygtigere end Kolding i dag. Og det er jeg stolt og glad over. Ja, for spillet fremadrettet var vel egentlig ganske, ganske godt. Og vi forsvarede os med næb og klør. Men du blev nødt til lige at knytte en kommentar til målmanden Anders Nørgaard dernede. Ja, men der er jo kun én betegnelse, der er tilstrækkelig i dag til det, Anders han leverer. Altså, det er verdensklasse. De redninger, han laver, det er en helt anden verden. Og vi kan takke Anders for, at vi sammen med de andre gutter også, men Anders' præstation gør, at vi holder fast i sejren. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Så han får en ekstra krammer af alle mand på vej hjem i bussen. Så lige her til sidst, ganske kort, Christian. Tror du, vi skal øl på vej hjem i bussen? Jeg ved, du skal have i hvert fald. det skal jeg fandme også. Og det skal drengene også have. Så dem, der nægter, de får det helt ned i halsen. Tak for det, Christian. Tillykke med sejren.